Dette er en landanalyse af Norge. Hvad vil jeg komme ind på? Jeg vil kort give et overblik over Norges nøgletal, så vil jeg vælge nogle udvalgte nøgletal, som jeg vil give en beskrivelse af udviklingen af og finde eventuelle årsager til dem. Til sidst vil jeg lave en komparativ analyse af Norges og Danmarks økonomiske udvikling. Nøgletallene for Norge. I Norge har økonomien de seneste par år været ramt af faldet i oliepriserne, som har ført til, at investeringerne i energiproduktionen er faldet væsentligt. Særligt regioner, som er involveret i olieproduktion, har mærket disse vækstopbremsninger. Den norske økonomi understøttes dog af, at renterne er lave, og landet fører lempelig finanspolitik. Selvom vi kan se på BNP-tallene, at Norge har haft lavkonjunktur de fleste år, har de alligevel formået at komme godt igennem det. Norges største indtægt kommer stadig fra deres oliesektor, da olie er en nødvendighed i alle lande. Det vil sige, at alle lande er nødt til at købe olie, hvilket kommer til Norges fordel. Det kan også ses på ledigheden, at det kommer til Norges fordel, da de fleste år er i fuld beskæftigelse. Dog er Norge et land, som importerer mere end de eksporterer, og det kommer til udtryk, når de andre år ikke har haft fuld beskæftigelse i landet. Arbejdsløsheden er dog ikke særlig høj, så det har ikke haft nogen større påvirkning på landet. Grunden til, at de har en flot offentlig gæld, som ikke er så stor, er fordi, at Norge har været gode til at holde deres budgetoverskud, da Norge har flere indtægter, end de har udgifter. Dette medfører, at de har penge til at betale den offentlige gæld af. Det har de blandt andet sørget for ved at hive penge ud af landets oliefond. Jeg har valgt at gå i dybden med BNP-vækst, ledighed, betalingsbalancen og inflation. I år 2008 til år 2011 er der tale om lavkonjunktur. I år 2012 er der tale om højkonjunktur. Den store stigning i BNP'en skyldes, at renten i Norge er lav, og folk har fået en større indkomst. Det ses også på inflationen, som ligger på 0,7% samme år, hvilket betyder, at priserne er faldet på varerne i året, så privatforbruget stiger, og så bliver der skabt økonomisk vækst. I år 2013 er der igen tale om lavkonjunktur. Kronens værdi er blevet svækket, hvilket gør det dyrere at købe varer, og på den måde falder produktionen også. Den nye regering har også en indflydelse på økonomien, fordi de investerer færre penge på projekter end den forrige. I år 2014 og i år 2015 er der tale om stabil vækst. Her har Norge en stabil vækst, fordi det ligger på 1,9% og 1,6%. Selvom oliepriserne er faldet, hvilket betyder, at deres vækst har været lidt ustabil, har Norge alligevel formået at få skabt en økonomisk stabilitet. Ledighed. Når ledigheden ligger på 3-4%, er der tale om fuld beskæftigelse. Ligger ledigheden på 4-6%, er der ikke tale om fuld beskæftigelse, men arbejdsløsheden anses stadig for rimelig lav. Hvis ledigheden ligger på 6-7%, anses arbejdsløsheden for at være høj. Fra år 2008 til år 2014 er der tale om fuld beskæftigelse i Norge. Ledigheden ligger imellem 2,5-3,5%, og den overstiger ikke det acceptable maksimale. I år 2015 falder oliepriserne, som har betydning for, at arbejdsløsheden steg i Norge til 4,3%. Dog anses dette for stadig at være rimelig lavt. Dette ramte især de områder, hvor olie- og gasindustrien fyldte meget. Arbejdsløsheden hænger meget sammen med BNP'en. Som man også kan se her på diagrammet, så er BNP'en faldet fra år 2014 til år 2015. Det påvirker ledigheden, så man kan se, så sker der en stigning på arbejdsløsheden fra år 2014 til år 2015. Oliepriserne er fortsat faldende, og det betyder, at arbejdsløsheden er stigende her i år 2016, hvor tallene stiger til 4,6%. Sammenligner man det med de fleste EU-lande, anses det dog stadig for at være rimelig lavt. Betalingsbalancen. Et underskud på 1-3% af BNP'en regnes for acceptabel. Hvis underskuddet er højere, anses landets konkurrenceevne værende dårlig. I Norges tilfælde har de ikke et underskud inden for den acceptable underskudsgrænse, da de ligger på et underskud fra 3,6% til 6,8% alle årene. Dette betyder, at Norge importerer væsentligt mere, end de eksporterer. Kigger man på året år 2013, som er et meget bemærkningsværdigt år, kan man se, at Norge havde et underskud på 6,8%. Årsagen til dette underskud var, at priserne steg, og det blev dyrere at importere. Dette skete på grund af den effektive norske kronekurs, som blev svækket med ca. 20% i begyndelsen af 2013.
Den overordnede grund til, at betalingsbalancen er i underskud, er fordi Norge importerer flere varer til landet, end de eksporterer fra landet. Her er der tale om, at Norge har eksportunderskud. Underskuddet på betalingsbalancen falder dog lidt igen fra år 2014 til år 2015, men anses stadig for at være for højt. Inflation. En inflation på ca. 2-3% anses for at være acceptabelt. For meget prisstigning kan svække landets konkurrenceevne over for udlandet, og det kan give en negativ indflydelse på beskæftigelsen og den økonomiske vækst. I år 2008 lå inflationen på 3,8%, som er over den acceptable grænse. Dog er det ikke langt over, så det påvirkede ikke BNP'en eller ledigheden voldsomt, men det havde dog en lille indflydelse. BNP'en lå på 0,4% i år 2008 og faldt til minus 1,6% i år 2009. Ledigheden steg fra 2,5% i år 2008 til 3,1% i år 2009. Dette skyldes også finanskrisen, som ikke ramte Norge særlig hårdt, men landet blev dog påvirket. Årene efter år 2008 svinger prisstigningerne mellem inflation og deflation. I år 2009 er der tale om deflation, fordi landets priser falder, og fordi der også i det år er tale om lavere produktion i landet. I år 2010 er der tale om inflation igen, fordi priserne stiger med 0,2%, og produktionen igen er stigende. I årene år 2011 til år 2012 er der tale om deflation i landet, fordi priserne igen falder. I år 2013 er der tale om inflation igen, da den er gået fra 0,7% til 2,1%. I de efterfølgende år 2014 til 2015 sker der ingen store udsving i prisstigningerne. Det skyldes, at Norge har fået en stabil økonomi i landet. Grunden til, at Norge ikke blev lige så hårdt ramt af finanskrisen som andre europæiske lande er, at Norge havde en enorm og en voksende formue på deres olie. Alle lande har brug for olie, så de var nødsaget til at købe det af nordmændene, og det skabte en form for stabilitet i den norske økonomi. Norge versus Danmark. Inden jeg går i gang med at sammenligne de to lande med hinanden, vil jeg gerne pointere, at Danmark er medlem af EU, som giver dem nogle forpligtelser til at hjælpe andre lande. Hvorimod Norge er et selvstændigt land, som kun skal koncentrere sig om sig selv. Dette har også en betydning på nøgletallene. Starter man med at kigge på BNP-væksten i begge lande, kan man se, at Norge har klaret sig væsentligt bedre end Danmark i år 2008 til år 2009. Danmark blev hårdere ramt af finanskrisen. Begge lande har lavkonjunktur. Forskellen er dog, at Norge har oliesektoren til at holde sig opad. I år 2010 får Danmark dog hurtigt vendt det til højkonjunktur, hvorimod Norge stadig befinder sig i lavkonjunktur. Dengang blev den daværende regering i Danmark og Dansk Folkeparti enige om en række tiltag, der skulle genoprette den danske økonomi, og de skulle leve op til de fælles europæiske aftaler. Disse tiltag gik igennem og blev en mulighed for økonomisk vækst i landet. Dog lykkedes den økonomiske vækst ikke på længere sigt, da Danmark året efter befinder sig i lavkonjunktur igen. Danmark har på intet tidspunkt en stabil økonomisk vækst. Sammenligner man med ledigheden i de to lande, kan man se, at den er væsentligt højere i Danmark, end den er i Norge. Her kan vi se igen, at Danmark blev hårdt ramt af finanskrisen. Ledigheden stiger kraftigt efter år 2008. Danmark har en rigtig høj ledighed fra år 2010 til år 2015. Det hænger sammen med, at BNP-væksten er rigtig lav fra år 2011 til år 2015. Det vil sige, at vi i Danmark producerer mindre og på den måde også må skære ned på arbejdskraften. Norge derimod har en flot beskæftigelse i landet, og arbejdsløsheden ligger henholdsvis lavt alle årene. Betalingsbalancen i de to lande er meget forskellig. Norge har underskud, og Danmark har overskud. Norge importerer mere end de eksporterer, hvorimod Danmark eksporterer mere end de importerer. Norge er Danmarks 5. største eksportmarked. Danmark eksporterede i år 2014 tjenester for en samlet værdi på 228,2 milliarder kroner til lande ude for EU. Det var en stigning på 1,5% i forhold til år 2013, og det blev det næststørste overskud på betalingsbalancen i Danmark nogensinde. Norge hjalp Danmark til at få eksportoverskud, da de indgik en handel og tjente 16,5 milliarder på det. I Danmark i år 2013 er der fremgang i det private forbrug. Inflationen er faldet markant i året, og indkomsterne øges af skattelettelser og lave renter. Der kom større optimisme blandt forbrugerne, som tyder på,
at manglen på tillid til den økonomiske situation ikke længere vil holde privatforbruget tilbage. Den bedre stemning understøttes blandt andet af stigende boligpriser og forventninger om en faldende ledighed. Dette kan blandt andet ses på året efter i år 2014, at deflationen i Danmark gjorde gavn for forbruget. Også samhandlen med udlandet gjorde det positivt, som man kan se via betalingsbalancen. Dette gjorde blandt andet også gavn for virksomhederne, hvor man så et stigende overskud på deres investeringer, som kom f.eks. i udlandet. I år 2012 får Danmark kraftig deflation, hvorimod Norge får inflation. Efter år 2012 fortsætter deflationen i Danmark, men på grund af at Norge i år 2014 til år 2015 har en stabil økonomi, kan de norske virksomheder godt tillade sig at hæve priserne lidt i landet. Det ses også her på diagrammet, hvor man kan se, at Norge har inflation. Jeg kan nu ud fra denne landanalyse konkludere, at Norge har en bedre økonomi, end vi har her i Danmark. Her ses brugte kilder til opgaven.